Velkommen til denne demonstration af TrueCrypt og hvordan man bruger det i praksis. Det første vi gør, det er at oprette en boks. Vælger den første indstilling og trykker næste. Vælger den første indstilling og trykker næste. Vælger hvor filen skal gemmes henne. Samt hvad den skal hedde. Vælger den stærkeste krypteringsform. Jo bedre kryptering, jo længere tager det at bryde. Vælger den rigtige algoritme. Her skal man passe lidt på, da NSA har smuglet deres egen algoritme ind i programmet. Så næste. Vælger hvor stor boksen skal være. I mit tilfælde 2 GB. Vælger en kode. I mit tilfælde en testkode. Når I bruger det, tager I en stærkere kode på mindst 20 tegn. Det er muligt at lave en kode på 64 tegn. Vælger filsystemet og laver koden med musen. Trykker formater. Boksen er nu oprettet. Nu kommer vi til den skjulte boks, som kun I kender eksistensen af. Vælger den samme indstilling, men denne gang laver vi en skjult TrueCrypt boks. Vælger direkte tilstand. Bekræfter den første kode, I lavede. Næste. Næste. Den skjulte boks skal være mindre end den originale boks. Vælger en ny kode. Boksen er nu oprettet, og nu vil jeg vise jer, hvordan man får adgang til filerne. Denne boks bruger man til alle de ikke beskyttelsesværdige ting. Nu kommer vi til den skjulte boks. I denne boks gemmer man alle de vigtige ting, som ingen andre må se. Dette var præsentationen af TrueCrypt. En henvisning. Programmet er usikkert under Windows XP. Og det anbefales derfor at bruge et nyere styresystem. Ifølge whistlebloweren Edward Snowden skal man for at beskytte sine filer mod overvågning og spionage, beskytte dem via et sådan program. Dette er det bedste, der findes på markedet, og det er ovenikøbet gratis. Microsofts BitLocker er for let at bryde, og nøglerne de ligger i Kina. Tak for denne gang.